Hej så. Og velkommen endnu en gang til en Ask Me. Jeg har ikke fundet ud af, hvad det skal hedde. Så i mangel på bedre, så kalder vi det bare Ask Me. Lad os kalde det episode 2. Og velkommen til Mols Bjerge. Fantastisk sted. Her vil jeg forsøge at svare på nogle af de spørgsmål, der kom i sidste video. Proceduren er som altid. Har du et eller andet spørgsmål, du godt kunne tænke dig at få svar på, så stil det ned i kommentaren, og så forsøger jeg at give et godt svar på, ja, hvad du andet skulle have af forskellige spørgsmål. Så lad os bare komme i gang med det første spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan du er så god til at snakke. Du taler bare, eller tænker du over, hvad du skal sige, når du laver YouTube? Mit hoved, det kører rundt, og jeg er bange for at lyde dum. Først og fremmest, Broksgaard, så tak for spørgsmålet. Dernæst, tak for rosen. Og så til et godt svar på det. Hvordan er jeg blevet så god til at snakke? Jeg tror, vi skal dele det op i flere forskellige segmenter. Det ene af segmentet er 100% øvelse. Øvelse, øvelse, øvelse. Altså, nu har jeg jo for snart et årti siden, eller det er over et årti siden, lavet radio professionelt i 5 år. Og der er det jo klart, at når man gør det hver eneste dag, jamen så bliver man selvfølgelig også bedre til det. Så først og fremmest, så handler det altså om at øve sig på det. Dertil skal det så også ligge, at jeg jo nok i virkeligheden også har et eller andet talent for det. Der er vi jo forskellige alle sammen. Og jeg har nemt ved at snakke. Det er ikke svært for mig at tage en samtale eller skulle stille mig op og fortælle noget. Og jeg tror rigtig mange bliver skræmt af det her med, når de tager et kamera op foran dem, så føler de, at de nu skal snakke til 1 million mennesker. Og det er jo i princippet også rigtigt. Men jeg har måske bare en evne til at vide, at jeg egentlig bare føler, at jeg snakker til dig. Og så er det en lille bitte smule nemmere, tænker jeg. Når det så er sagt, så er der selvfølgelig også nogle tips og tricks og nogle gode fifs, man kan følge, og som jeg følger. Det ene tips er det, jeg faktisk har været lidt inde på nu, nemlig det her med at forestille sig, at du snakker med en god kammerat. Du laver i hvert fald videoen her til en god kammerat. Det gør, at din måde at tale på og din måde at forklare tingene på bliver meget mindre mærkelig, hvis man kan bruge det ord. Og det kommer jo lidt ind på det, du svarer på, det der med, at du er bange for at lyde dum. Det gør du. Det er jeg nødt til at sige. Det føler du i hvert fald. Jeg føler det også. Men når man tænker på, hvor meget der ligger på mig af bånd, af den ene eller den anden art lyd eller video nu, så har jeg vendet mig til, at det er det faktum. Og det, jeg sådan husker mig på, det er, at det er jo sådan, andre ser mig. Og det føler de er helt normalt. Men problemet er, at det føler jeg ikke, det er, fordi at jeg jo ikke ser mig selv udefra. Så det skal man bare ud over. Det skal du bare glemme, og det skal du bare lade være, fordi det skal du vente dig til. Lad mig bare sige det sådan. Så er der en anden ting. Henriette Clausen, hun læser ABC-nyhederne op. Jeg arbejdede sammen med hende, og jeg arbejdede på Radio ABC. Hun havde sat et skilt ud foran nyhedsredaktionen nede på radioen, hvor der stod, herinde klipper vi folk klogere. Og jeg glemmer hende aldrig for det citat, fordi at det er så genialt sagt, for det er nemlig det, du gør. Når du ser et færdigt YouTube-produkt, så ved du jo ikke, hvor mange takes, der har været omkring det. Du ved ikke, hvor meget proces, der har været i at lave det klip, som du ser. Du ser bare det færdige, og din hjerne har en tendens til bare at tænke, det var bare sådan, det var. Jeg tager mig selv i det 1000 gange og ser en eller anden YouTube-video. Måske var den 5 minutter, hvor jeg bare sådan tænkte, hold da kæft, mand. Det var nemt. Det så da rimelig nemt ud. Så prøver man måske det selv og finder ud af, at det her tager måske flere dage. Og det har det også gjort for vedkommende. Men fordi at vedkommende har redigeret det, så ser det bare nemt ud. Og det skal du huske. Du kan klippe dig selv klogere. Du aner ikke om denne her talestrøm, jeg har haft lige nu, hvor mange gange jeg har taget den om. Eller hvor meget jeg har redigeret i den. Eller hvor meget jeg har klippet i den. Noget af det kan man selvfølgelig se, når der er jump cuts osv. Og så det sidste trick, jeg vil give dig. Jo, jeg tænker meget over mine klip. Jeg kan godt allerede nu her, vidste jeg jo, hvad du vil spørge mig om. Så i køreturen, det tager fra
fra Lygten, hvor jeg bor, og herud til Mols Bjerge, der har jeg jo siddet og overvejet, hvordan vil jeg sige det. Og så kan det sagtens være, når jeg så først kommer i gang med kameraet, at der er nogle ting, jeg tager om, eller nogle ting, som jeg får formuleret mig frem til, imens at vi snakker. Og det er jo så der, hvor måske lidt af mit talent, det så spiller ind, fordi jeg har jeg fundet ud af, tænker sådan lidt ligesom rappere, de der freestyle rappere gør. Det der med, at de altid har en sætning foran, inde i deres hoved, mens de taler om den sætning, de taler om nu. Sådan har jeg det også nogle gange, og det er ikke noget, jeg tænker over. Det er ikke noget, jeg sådan har øvet mig i, men jeg har fundet ud af, at det er faktisk det, jeg gør. Jeg har altid en sætning foran, så jeg tænker altid på den næste sætning, jeg skal sige, imens jeg siger den sætning, som kommer nu. Så jeg kan godt få sådan nærmest snakket mig varm i tingene. Og så kan det godt være, at jeg i råklippet, som jeg laver lige nu, og som ikke er redigeret, lige stopper op og holder en pause og tænker over, hvor fanden vil jeg egentlig hen med det her, hvis jeg har kørt mig selv i en blindgyde? Sådan rent fortæller-wise. Og det ser du jo ikke, når det kommer ud som det endelige produkt. Der ser du bare, at jeg kører ud i en kører med alt det, jeg har. Så jeg har klippet mig selv klogere, hvis det giver mening. Savner du at lave radio? Det er faktisk et spørgsmål, som jeg bliver stillet ret ofte. Og det er lidt sjovt, fordi selvom jeg godt kender sådan svaret og det, jeg plejer at svare, så skal jeg altid lige mærke efter. Og jeg vil sige, det at lave radio, og det alt det, jeg var med til, i den periode af mit liv, var helt vildt, altså var helt vildt sjovt, og var helt vildt spændende, og var på mange måder, så når man ser tilbage på det, noget, der ligesom formede mig, også som menneske. Men det, jeg også sådan er blevet mere opmærksom på, jo ældre jeg bliver, det er, at der er ikke noget, der sådan rigtig varer for evigt. Ting har sine perioder, og perioderne, de skifter. Jeg synes helt sikkert, at det var et helt fantastisk arbejde, og det var voldsomt spændende, og det var rigtig, rigtig fedt. Men teknologien og alt det, som der ligesom har ændret sig i løbet af de her 10 år, har gjort, at jeg personligt ikke rigtig synes, at radiomediet egentlig har sin plads mere. På den måde. Dengang jeg startede med at lave radio, der kørte jeg pakkepost. Så jeg kørte og leverede pakker rundt i Aarhusområdet. Og jeg lyttede sindssygt meget radio. Jeg lyttede rigtig, rigtig meget ABC for eksempel. Og jeg begyndte at blande mig i programmerne. Jeg begyndte at ringe ind til radioværterne og få en slud med en sladder og sige noget sjovt og sådan nogle ting. Og blev ret hurtigt lidt et indslag, fordi at jeg havde noget sjovt at bidrage med, og det var sådan min vej ind, kan man sige. Og så endte det med, at jeg så kunne få lov til at underholde
at egentlig lave det, som jeg i og for sig laver lige nu til dig. Forskellen var bare, at dengang var det ikke rigtig en mulighed at være sin egen publisher, i mangel på dansk ord, sin egen kanal, eller hvad man skal sige. Og derfor var det fedt, at jeg havde nogen, der kunne hjælpe mig med at nå ud til nogle mennesker og sørge for, at de fik et eller andet sjovt i deres dag. Det, der så også er hagen ved det, det er, at der sidder jo rimelig mange mennesker og har en indflydelse på, hvad der egentlig er sjovt, og hvad der egentlig er godt materiale, og hvad der egentlig er rigtigt og forkert. Jeg var så heldig i den periode, jeg havde på ABC, at jeg havde alt for frie tøjler, kan man sige. Det var både held i uheld. Men det betyder også, at jeg ville ikke kunne finde noget sted, hvor jeg havde lov til at være så fri, som jeg var der. Altså på en radio. Og det gjorde jo selvfølgelig også, at det ville aldrig blive det samme igen at komme tilbage. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke ville takke ja til et job på en radiostation. Men et eller andet sted har jeg det også fint nok med at kunne udtrykke mig for mig selv og lave det indhold, jeg gerne vil lave på de kanaler, jeg har nu. Altså på Twitch, på YouTube, lave et indlæg på Facebook eller hvad nu end det er. Mediebilledet har også bare ændret sig. Det, du gerne vil have som erhvervsborgen og som handler om de værter, der er, det får du jo på YouTube eller på podcast eller hvor det er. Det er meget sådan på radiostationerne, at det er mere sådan her er, nu kommer. Så det er måske i virkeligheden lidt det lange svar på noget meget, meget kort. Det var en periode, og det var fucking sjovt, og jeg vil ikke bytte det for noget. Og jeg drømmer stadigvæk om det om natten nogle gange. Men jeg må også bare se realiteten i øjnene, at det kommer ikke tilbage. For det var bare en tid, og nu er vi i en ny tid, og nu kan jeg hygge mig med YouTube. Og processen er bare meget mindre her. Altså, jeg udgiver noget, og så kan du sige, om du kan lide det eller ej. Der sidder ikke en programchef eller en radiodirektør eller noget andet og vurderer, om det indhold, jeg laver, er godt nok. Eller er sjovt nok, eller kan jeg tillade mig at sige det, eller kan jeg lade være, eller noget som helst. Det er bare direkte fra mig til dig. Så det synes jeg er meget sjovere. Hvem var dine idoler, da du var barn? Og har du nogen nu? Det er fandeme et godt spørgsmål, faktisk. Som barn. Altså, jeg vil sige, der tror jeg måske, det var Bubber. Faktisk, ham synes jeg var ret sej. General Drøbtud, også sej. Men jeg kan ikke sådan rigtig huske sådan lige nogen, jeg sådan så direkte op til, eller sådan havde som idol. Altså, jeg synes, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der er skide inspirerende. Men jeg kan ikke sådan rigtig sige sådan nogen, hvor jeg virkelig sådan, altså, jeg bliver som regel altid starstruck af kendte mennesker. Og sådan lidt sådan, du ved, man ved ikke rigtig, hvad man, altså, man lige skal sige og gøre og sådan nogle ting. Jeg tror, som voksen her, så er en af dem, jeg har været meget inspireret af, og synes er rigtig spændende, kunne være Casey Neistat, for eksempel. I lang tid var jeg voldsomt fan af, voldsomt inspireret af sådan en som Anders Breinholt, for den måde, han lavede radio på. Anders Lund Madsen synes jeg er ret interessant, og kan jeg godt lide sådan at høre hans betragtninger af ting. Men jeg vil ikke sådan karakterisere det som værende sådan idoler. Altså, jeg vil sige jo, jeg vil vildt gerne prøve at møde Casey Neistat og sådan sidde på tomandshånd og have en snak med ham for at få nogle tips og tricks og fif til, hvordan fanden han tænker de ting ud, som han gør. Men på den anden side, det kunne jeg faktisk godt tænke mig med alle mulige mennesker.
Ja. Det er svært at sige. Det er faktisk lidt, det er lidt sjovt, fordi jeg har virkelig grublet over det her. Det er svært lige at sige, hvem fanden det lige skulle være. Tusind tak, fordi du kiggede med på denne her video her. Jeg håber, du vil være med til at lege videre og stille nogle flere spørgsmål. Det gør du som sagt nede i kommentaren. Så glæder jeg mig til at lave en ny video til dig igen lige pludselig. Kan du have det godt. Vi ses. Hej hej.